man skal jo godt tænke faktisk rustfri og så slå sammen, ikke? Men det til materiale, ikke? Det bliver smukt. Hvad laver vi lige nu? Lige nu sidder vi og holder pause, fordi at vi ikke lige har nogle dele eller noget som helst materiale, vi lige kan lege så meget med. Det er rigtigt. Lige nu der har vi kun alle de originale dele, som der ligger her. Vi har noget lejer og noget cylinder og noget vandpumpe. Fandt ud af, at vandpumpen den kunne vi ikke bruge, fordi der vi skal installere ishalkit på. Og normalt så vil pumpen blive drevet af svinghjulet, som der sidder på, men det skal vi så udskifte i med, da at vi sætter en ny tænding på, så har den sin egen svinghjul. Svinghjulet vil normalt gå ind og tage fat i den her ting her. Og så vil den så dreje den lille bandit rundt her, som der sidder herinde, den her ovenpå, og så med nogle rør ind, så det kører vandet rundt. Det kan vi ikke gøre. Vi lige har en elektrisk vandpumpe, en 12-volts løsning. Vi har nogle stumper og nogle stel her. Vi har noget andet røv her, som det er, vi skal have svejsen på vores nye stel. Vi har det, som der bliver slettet her, med en ophæng, som der vi ikke kommer til at bruge, forhåbentlig. Vi kommer nok til at lave vores eget. Det er lidt svært at sige lige nu. Så har vi vores styre, der er blevet så pænt. Det er finish. Det er finish, det er rigtigt. Det lige. Når det er, at vi har fået vores del, som vi forhåbentlig gør her i dag, så kan vi begynde at svejse det sammen. Og så kan vi forhåbentlig få det færdigt i næste uge, så vi kan få det malet. Så det er planen lige nu. Hej! Ja, lille opdatering herfra. Jeg er småt gået i gang med at finpudse lidt på vores styr. Vi har her, der er nogle steder, hvor den er lidt ujævn, som der vil prøve at slibe af med vinkelskive, så den kan blive rigtig lækker. Så det er det, der jeg er i gang med. Hvad Mathias? Hvad står du og laver? Jamen, jeg er i gang med Vestborgs motorblok for urenheder. Fordi vi kan jo ikke rigtig sandblæse det, fordi at det er alu, så det vil bare fræse lige igennem. Så det vi gør i stedet for, at vi skrubber det hæftigt så meget som muligt. Måske igennem noget smadret. Det er sgu meget smart med sådan en her. Så kan jeg komme ned i alle de små huller og rejse og ordne det hele. Det er ikke helt dumt. Nej. Så for delen. Sådan der. Så alle de små punkter, som der var her på siden, de er blevet fjernet. Så mangler vi bare lige at få svejst gulvet her. Og tidligere, ja, han har lavet et eller andet møg. Han har også skåret op her. Det er også noget, det vi skal have svejset her i de kommende dage. Men alle de små punkter der, dem har vi fået slibet af og gjort fint, så det også er klar til at blive malet. Så det er det, vi har fået gjort nu her. Det er skide godt. Det er hammer lækker det her. Det er godt. Hammer lækker.
lydkvaliteten er sikkert lidt dårlig, fordi der er folk, der laver ting i baggrunden. Men nu står vi her, vi har en svejskabine på os selv, så det er fantastisk. Vi har stillet her i forskellige dele allerede. Det her, det er den, vi har taget i håndkraft med sandpapir. Og så det her har vi fået sandblæst og fået skåret stykker, som vi har vist tidligere. Så nu skal vi prøve at få fikset alle de små fejl, som der er i stillet, hvor vi skal få fyldt ud. Så skal jeg i gang med at tiksvejse. Så det vil jeg prøve at se, om jeg kan få nogle gode vinkler og videoer af. Her kan I for eksempel se, at den har brug for noget materiale her, brug for noget materiale her, og så måske også lidt herover. Nogle småsteder, hvis man har overskud til det, og synes, det kommer til at se pænt ud. Fordi så får den noget materiale, og så prøver vi at grinde det ned, så det kan blive pænt igen. Som vi også kan se, vi har gjort her ved styret. Nu skal vi lige prøve at gøre det der lidt pænere. Fordi lige nu, så ligger materialen sgu lidt ovenpå, i stedet for indeni. Den skal ikke ligge helt indeni, den skal ligge ordentligt jo. Så det skal vi prøve. Så put noget materiale på, brug den her krabat her, til at prøve at gøre det pænt. Så det her, det skal nok blive pænt. Det er det i hvert fald ikke færdigproduktet. Det tænker jeg godt, man kan regne ud. Men jeg har en god forventning om, at det skal nok blive pænt, når vi bliver færdige med det. Ja. I dag har vi mistet lidt en mand, fordi han skulle over til Mærsk, og han får nogle Mærsk-informationer. Så ham savner vi lidt. Lige nu er det primært mig og Mathias, som der står for svejsningen. Det var ellers meningen, at det skulle være mig og Magnus, der stod for det. Men Magnus, han er blevet stjålet jo af Mærsk. Så det er jo ikke så optimalt. Nu er jeg lige i gang med at prøve at rydde det her lidt op. For der er nogle andre, som der bare har lagt nogle materialer og ryddet op, som en er bare flyttet over i hjørnet. Så skal det nok blive fint. Bare så jeg lige får lidt plads til at prøve at arbejde på. Ja, jeg vil gå i gang med det her styr her nu. Og så prøve at gøre det pænt. Man kan se her, det bliver rigtig fint. Der kan sagtens komme nogle grunder på sådan noget maling, når det bliver færdigt. Den her del her, kan vi se, den er ikke færdig. Den skal lige have noget mere. Men det skal nok blive fint det hele. Så det vil jeg gå i gang med nu. Sindssygt fint. Nå, ja, der er pisse beskidt derinde. Det stresser mig lidt. Man skulle næsten gøre den her pose lidt mere ren, før man måske gik i gang. Jeg er blevet midlertidigt blind, fordi jeg havde sådan en her på, som der åbenbart ikke rigtig lige virkede nogle gange. Så jeg kom lige til at kigge direkte ind i det sådan 2 sekunder. Det var dumt nok til at lukke øjnene. Så jeg har lige holdt en lille pause. Så nu er vi gået i gang igen. Nu er vi gået i gang med den her del her. Det er nogle store stykker alligevel, som der er faldet af. Det er noget fix, og prøve at fixe det med tilsætningsmateriale. Så det skal nok blive spændende. Vi prøver at se, hvad det er, vi er i gang i her. Ja, vi skal til lige at få slippet nogle af de her svejsninger ned, så vi har nogle pæne glatte rør til at male på. Ja. Så skal vi have svejst lidt på stillet herover, for at det bliver lige sådan, at det bliver helt perfekt, så vi også bare kan slippe ned på det, og det bliver pænt. Ja. Jeg skal til at svejse. Jeg skal have lukket noget hul, som der ligger her. Og så skal jeg have filet nogle af de svejsninger af, som der allerede er blevet lavet. Nogle af de her små afstikkere her. Så det er, vi skal gå i gang med nu her. Stillet, så var der hul. Skal jeg se, om jeg kan finde det. Så var der et langt hul, som var løbet ned af her, der lige har fået rettet en gang. Nu skal det sådan set bare files ned, så man ikke kan se, da jeg har været der. Så var der faktisk også et andet sted, men jeg tror, at jeg har gjort det så godt, at jeg kan finde det. Det er lige der. Så skal jeg
Jeg har fikset det. Det er en lille der sidder der. Der er købt løjer. Så er vi på vej til frokost. Vi skal bare lige have snappet noget. Jeg og Mathias må stå derinde og er i gang med at slippe noget stille. Hey vloggen, så er vi tilbage. Vi har fået materialer, sådan en rør der. Der vi skal til at skære over i den maskine der. Så skal vi have den op i, og så skal vi have skåret 600 mm af, så at vi kan lave vores stelforlængelse. Der hvor der er sædekassen, den er sættet, så lægger vi 600 mm på der i hver sin side. Så det er det, vi skal til at lave nu her.